Hvad så alle sammen, og velkommen tilbage til endnu mere Totally Accurate Battle Simulator. I dag, der skal vi simpelthen ind, ikke i sandbox, men campaign. Og så skal vi, hov, der er simpelthen kommet en ny, okay, fed. Men det er ikke det, vi er nået til, vi er simpelthen nået hertil, til Adventure. Så hvis du gerne vil se den her serie fortsæt, jamen så skal du jo selvfølgelig huske at gå direkte ned. Og okay, så de her, de er lige kommet. Monkey King, Dragon, Ninja, okay. Dem skal vi helt klart prøve. Men hvis du gerne vil se mere af den her serie her, så gå da ned og smadre den like-knap der. Det kunne være så kæmpe. Hvordan ser abekongen ud? Er det Wukong det der? Det er det så meget. Åh ja. Lad os se, hvad Wukong han egentlig kan. Okay. Nå, okay, han flækker rent faktisk. Nevermind. Åh ja. Det er ikke meget, de kan gøre alene. Hvad kan en drage? Ah, det er sådan en drag. Okay. Selvfølgelig. Hvad kan ninjaerne? Okay, så den spider rent faktisk ild. What? What is going on? Okay, så de kaster ninja-stjerner. Genialt. Sådan. Okay, vinder vi den? Det er jo så lige det der spørgsmål. Hvad har vi? Sådan en ninja tilbage. Ah, okay, vi har en masse. Skide godt. Så vandt vi. Skide godt, mand. Okay, lad os komme videre. Okay, lad os prøve at bruge alle de nye ting her. Der er en masse med skjold. Okay. Firework. Archer. Så nu bare lige, vi kan sætte en masse af dem. Bare sådan lige heroppe, hvor de ikke kan nå os. Og så kan vi sætte en masse samuraier her. Hvad vil der så ske? Wow! Jeg tror, det virkede rimelig godt. Ja, han er så færdig, ham der. Ja, det var slut, det der. Hold da op, okay, firework. Ja, eddermame godt. Hvor er de henne? Nå, han er der. Okay. Ja, vi kan jo sådan set... Kan vi ikke vise... Nå, han koster for meget. Selvfølgelig gør han det. Selvfølgelig gør han det. Hvorfor skulle han ikke gøre det? Okay, hvad kan vi bruge? Det er en spydmand. Ja, det ville jo ikke være godt, det der. Er der ikke en meter skjold? Der er relativt billig. Jeg er jo ham her. Bank ham. Kom så, bank ham. Kom så. I kan godt. Du skal også ramme ham. Altså, ingen af jer har ramt hinanden endnu. Kom, okay, der tror jeg, han... Ja, der bliver han i hvert fald ramt. Okay, come on. Nej, okay. Du er ubrugelig. Det er rigtigt. Selvfølgelig. Hvorfor skulle du ikke være det? Sådan. Han skulle simpelthen have en lige på bæret. Okay, skide godt. Åh, hvad er det her helvede? Kan vi ikke tage et longship, og så et longship mere, og så et longship mere? Og så, så har jeg to ninjaer. Og se, det var den første. Og så den næste række får lige om lidt. Ej, det var ikke helt det, jeg mente. Og så kan vi så ikke bare lige teste den derfra? Ja, ja, så kast båden. Yes, så er de døde. Og så er kun kongen tilbage. Så dræber vi lige kongen, ikke? Kongen, han er så også lige rimelig OP. Dræb kongen. Kom så. I kan godt. Kom så, dræb kongen. Vi fik ham. Sådan. Okay. Easy. Hold op, mand. Det virker godt, det her. Ja. Det er igen en her af præst. Okay. Af præste. Simpelthen. Hvad er det her? Nå, det er det, vi så igen. Okay. Fed nok. Kan vi ikke lige dræbe alle de der præster snart? Kom så, fyr.
Ja, nu er han færdig. Og så er der ikke, så er der ikke noget, de kan gøre. Udover alarm. Helt vildt. Jamen, så lad det fyre. Du skal også ramme. Ja, du skal også ramme pilen, ikke? Du skal også ramme. Kom så. Ja, lige præcis. Fyre! Og så ramte den store bunke den her gang. Ramte den store bunke, tak. Det kunne være fantastisk. Lad os op det like-knappen. Bare fyr. Kom så. Ramte du overhovedet nogen? Ej, altså, come on. Okay, du er måske ikke den bedste. Men alligevel, jeg vil ikke sige, du er dårlig. Det tager noget tid, det her, gutter. Det kommer til at tage noget tid. Men det skal nok lykkes. Det skal nok lykkes. Okay. Ja, hvad er det? Det har jeg overhovedet ikke tålmodighed til, det der. Så hvad med at... Lad os prøve en masse ninja. Eller, det er så fire ninja. Så må de jo dræbe nogle af gangen her. Det går da meget godt. Ja, det er da meget bedre. Nu sker der rent faktisk noget. Sådan. Det var hvad fire ninjaer kan gøre. Prøv lige at se dem, mand. Prøv lige at se dem. De fire ninjaer. Lige her. Nej, hvor ser de godt ud. Det skal vi lige have et screenshot af. Helt sikkert. Sådan. Bum. Og ja. Hvad er det næste? Hvad er det næste, I har til mig? Simpelthen heavy swings. Og det er jo, ja, okay. Jeg er jo så fundet ud af, at ninjaerne de er rimelig gode. Hvad kan ninjaerne sådan helt selv? Kom så, ninja. Skub dem bagud, skub dem bagud, skub dem bagud. Nej, I skal ikke gå tæt på. I skal ikke gå tæt på, så dør I. Okay, ninja, de har måske en lille bitte smule OP, men så også kun lidt. Lille smule OP. Det her skal vi også lige have et screenshot af, det er helt sikkert. Sådan. Okay, hvad har vi her? Vi har en ridder. Okay, hvordan klarer man en ridder? Han skal også bare have en på skallen. Ej, tæt på. Ja, vi prøver en gang til. Den her gang, så sigt efter hovedet. Lige præcis. Og så lad være med at blive ramt. Ja, du skal også ramme. Ja, du skal også ramme. Ja, okay. Det er simpelthen det, du skal gå efter. Det er simpelthen det svage punkt på menneskets krop. Det er det, du går efter. Det er ikke okay, det der. Det er altså hovedet. Nej. Han rejser sig op igen. Men skridtet. Nej, den går ikke. Okay. I see how it is. Okay, vi har en masse bueskytte. Og det er jo så her, hvor vi har en masse skjold. Hvad vil de gøre nu? Nej, vent, det var ikke bueskytte. Okay, jeg troede, det var bueskytte. Det var mig, der var blind der. Lad os tage en masse ninja igen. Okay, det er så kun to ninja. Whatever. Lad os se, hvad de kan. Ja, de kan nemlig kaste, mens de løber efter. Så det der forvirringshaløjse, det hjælper egentlig ikke særlig meget. Eller forvirringslokkehaløjse. Det hjælper ikke særlig meget, fordi vi kan bare blive ved med at forløfte dem. Og så samtidig stadig dræbe dem. Lige præcis. Hvor er det godt? Ja, de hopper selvfølgelig ud over. Og det gør vores ninja så også, eller hvad? Nej, okay. Skide godt. Skide godt. Ja, det er jo så, hvad vi gør her. Sådan der. Hvis vi kan overleve, så dør de. Det kunne vi ikke. Og ja. De der, de var faktisk meget gode. Så hvis du bare vil... Nej. Okay, jeg har den. Vi tager nogle af dem her.
tager faktisk rigtig mange af dem. Og så bare lige en enkelt samurai helt herover. Fordi så min plan det er, at de her fireworks her, de springer jo snart i luften. Og så dør de. Og de når ikke at fyre igen. Det virker jo. Det virker jo det der. Og ham der, han når ikke komme tæt nok. Sådan. Det virkede. Okay, skide godt. Skide godt. Så den der haløjse, der fyrer rigtig mange pile af, den er måske heller ikke fuldstændig ubrugelig. Hvor er de en sneaky tribe? Ja, det kan da godt. Det er der fuldstændig enig i. Hvor gemmer de sig hen? Ind i grotten gang til, og vi kan ikke kigge ind. Nope. Okay. Men vi har rigtig mange penge. Jeg kan godt lide firework. Jeg kan også godt lide ninja. Hvad sker der herinde? Ja, ja, selvfølgelig. Okay, der kommer rigtig mange. Okay. Jamen, vi fyrer bare ind i grotten, og så springer de snart i luften. Ja, lige præcis. Det er jo sådan, det skal være. Det er jo lige præcis sådan, det skal være. De der firework, de er også fuldstændig smadret, synes jeg. Så er der kun to tilbage. Yes, og han bliver ramt lige i foden om den her. Okay. Nice. Nice, nice, nice. Og så er der endnu en kamp af dem her. Okay, den her gang, der er det... easy. Ja, vi ses. Vi ses, marker. Bang. Og skal du lige have en til? Så får du en til. Du skal ikke hoppe ned til ham. Hvad laver du? Løb. Det var et rigtig dårligt skud, det der. Ja, hvad vil du gøre? Okay, det der. Det var ringen. Det var rigtig ringen, det der. Og det vil jeg faktisk rigtig gerne have, at vi glemmer. Alt om. Nej, det var bare en normal pil. Det går jo ikke. Det kan vi jo ikke gøre noget ved. Spydkaster. Nej, det var ikke spydkaster. Hvor er spydkaster? Spydkaster. Lad os tage en samurai. Hvad kan en samurai gøre? Ingenting. Okay. Det gør vi så ikke lige igen. Lad os prøve en gang til. Wow. Slam. Okay, så der er også fall damage med. Okay. Fed nok. Okay. Vi er mod en masse riddere. Absolutely not ambush. Ja, okay. Ja, ja. Selvfølgelig. Hvor kommer resten? De kommer selvfølgelig bagfra. Selvfølgelig gør de det. Lad os se, hvad ninjaerne kan. Kan de tage alle ridderne helt alene? Og hvor er det OP, det der. Hvor er det OP. Og så er der en tilbage. Nej, der er to tilbage. Wow, hvor er det OP. Okay, skide godt. Jamen, okay, nu kommer der mammutter. Hjælp. Kan de egentlig ikke bare få en masse fireworks? Så når de kommer rigtig tæt på, så får de bare en masse fireworks lige i bageret, og så er der ikke rigtig noget, de kan gøre. Kunne det ikke være en løsning? Nu skulle I ikke hoppe ned fra high ground, vel? Kom så. I skal også ramme mammutterne. I skal ramme mammutterne. Come on. Prøv at se, de kan ikke engang styre sig selv. Det var en mammut. Kom så. Flere mammutter. Kom, dræb. Kom så. Det kommer til at tage lidt tid, eller hvad? Er det det, vi er ude i? Var det ninjaerne, der gjorde al skaden? Åh, de er to, så de kan ikke komme ind. De fylder for meget. Okay, det kunne de godt. Det kunne de godt. Åh ja. Den ser tabt ud, lige pludselig. Den så ellers meget lovet ud. Det gjorde den da. Ja, den tror jeg sgu ikke gøre den der. Det var sgu lidt en upser. Okay. Hvad kan
en dragon gøre mod dem? Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Og så lad os have sådan en her. Bare lige sådan rundt omkring. Og lad os tage en enkelt Monkey King. Fordi han kan jo hjælpe eller noget. Okay. Ja, han bliver jo bare smadret. Gør han, ikke? Vi skal også ramme de pile der. Okay, dragerne hjælper rigtig meget, eller hvad sker der lige? Hvad er det, der lige sker, mand? Dragen flækker dem. Okay, dragen den flækker dem fuldstændig. Okay, fed nok. Katapulter over det hele. Kan de ikke bare få en Monkey King? Hvad kan jeg Monkey King? Tager jeg godt nok 3 aber? Det husker jeg ikke. Jeg husker, jeg satte 2. Der er også kun 2. Okay. Prøv at se. Nej, der er 3. Der er 3 aber. Sådan. Skide godt. Og, og hvad er det her? Final Destination Berserker. Okay. Nå, det er ham der. Jeg skulle lige til at sige, hvor delen er han. Kan man så ikke... det er ham, der hopper. Okay. Hjælp. Det er nok... Ja, det bliver nok en svær en. Ja. Hvad har han gang i? Okay, han er eddermame syg i hovedet. Det er han da. Og han er selvfølgelig fra vikingetiden. Ja, selvfølgelig må man ikke købe ham selv. Okay. Lad os lige prøve en gang til. Det kunne godt have gået bedre. Kom så. Sving med den økse. Hey, vi fik ham. Okay. Det var simpelthen fordi han slog sit eget hoved lige ind i stenen. Okay. Hiding barrows. Okay. Hvad kan en masse Valkyrie? Hvem end der har lavet lyde? De er geniale. Ej. Det ser ud til at vi vinder. Bare lige en lille smule. Bare lige lidt. Hvad er ham der? Han... Okay, den ene han har hoppet ud over mappet. Men vi kan altså flyve, så... Så det er ikke rigtig noget problem. Okay. Yes. Så det skete det der. Okay. Wall Knights. Og det er simpelthen dem der går der. Okay. Skal vi ikke bare tage nogle ninjaer, for det er overstået hurtigt. Sådan. Ja, der skal ikke mere til. Men mindre I bliver ved med at ramme skjold, så skal der mere til. Kom så. Ja, ja. Nej, det der er en fælde. Det er en fælde. Han vil bare gerne have over. Ja, yeah, okay. Okay, skide godt, vi vandt alligevel. Og ja, der er ikke noget, der kan slå de skide ninjaer der overhovedet. De er fuldstændig syge. Still nothing to see here. Okay. Jeg kan ellers godt se dem. Jeg kan godt se dem. Jeg har spottet dem. Lad os tage en drag. Og lad os se, hvad de kan. Og så bare en masse munke. Hvad kan de gøre mod dragen? Altså, så længe dragen ikke vælter, så bliver den jo ved med at skade ekstremt meget. Den skal bare lige sådan ramme ordentligt, tænker jeg. Den er godt nok ikke særlig god, når man kommer tæt på, kan jeg så fornemme på det hele. Så task ham dog, det er kun én. Sådan, skide godt. Skide godt, ikke? Lad os lige tage en sidste. Final Destination. Bone Mage. Okay. Easy. Hvis han dør nu. Ah, okay. Det kan have været lidt grineren. Nu skal du ikke lade ham komme tæt på. Du skal bare lige spot ham, og så skal du fyre den skide pige. Der var ikke nogen af jer, der ramte. Come on.
Come on. Ej, okay, du er dum. Det er fint. Det er fint. Altså, når man skal være så dum, så hjælper det heller ikke noget. Hvad med en munk? Hvad kan en munk gøre? Han kan gå ned, og så kan han stå der. Yes. Og så vender du dig om, munk. Og så tæsker du ham. Kom så. Kom så. Yes, så fik jeg en eddermame med staven. Nej, hvor er han grim. Nå. Tusind tak for det tilbage. Jeg håber selvfølgelig, at det der video. Kunne I godt lide, så husk selvfølgelig at like, subscribe, tryk på klokken og alt det andet fisk der. Hvor langt er vi kommet? Lad os lige tage et kig. Adventure. Så lad os rulle ned her. Der er i hvert fald lige 2 episoder mere. Ja, ja, der er 2 episoder mere der. Og så er det simpelthen til challenge. Den kan man tage på 1. Og så Dynasty. Den kan man også tage på 1 eller 2. Så husk selvfølgelig at like og subscribe og alt det andet fisk der. Og så ses vi jo selvfølgelig bare næste gang.